folketingskandidat, men kan sagtens se fordele, hvis SF-stemmesturen vender hjem. Jørgen Folkvang her er formand for Egense Borgerforening og er blandt den gruppe af borgere, der efterhånden føler sig så underforsynet i forhold til busser og andre former for kollektiv trafik. Nu har borgerne valgt at tage skeen i egen hånd. Der er så dejligt ude på landet, og det synes de bestemt også her i Egense, hvor en kreds af borgere er klar med et temmelig usædvanligt initiativ. Vi er nødt til at finde en løsning på problemerne med den manglende lokale trafik, og så må vi jo tage sagen i egen hånd. Så nu laver vi vores egen lille minicap-system her. Minicap staves i dette tilfælde med K, for der er selvfølgelig ikke tale om en rigtig cab eller taxa, men derimod om kystbyernes alternative personbefordring. Det er simpelthen en konsekvens af, at kommunen ikke opfylder deres egen landdistriktspolitik og seniorpolitik. De gør simpelthen lige det modsatte af, hvad de deri skriver af deres handleplaner. Og så må vi jo gøre det selv. Som det er i dag, kan man kun komme til og fra Egense i nogle få timer om morgenen og 4-5 gange i løbet af eftermiddagen. Så midt på dagen samt om aftenen og i weekenderne kan beboerne let få problemer, hvis de ikke har bil. Hvis man er et ældre gangbesværede menneske, der ikke har bil, eller et ung menneske, der skal til lægen eksempelvis, eller på et ældrecenter eller noget andet en formiddag, så må man tage ind 7:30 og sidde og vente på, at lægen lukker op, og ens tid passer, og så kan man tage hjem om eftermiddagen. Det tror jeg ikke, der er nogen, der kan holde til. Vi kan ikke gå i biografen, vi kan ikke udnytte alle de mange dejlige kulturtilbud, som Aalborg Kommune jo også har. Men alt det bliver der måske rådet bod på nu. Folkvang er i hvert fald klar med prototypen på et skilt, som skal sættes op ved busstoppestedet. Du skal simpelthen bare stå ved skiltet og slå op, der hvor du gerne vil hen. Lige nu står der Mov, men der kunne stå Aalborg, eller Dokkedal, eller Storeborg, eller noget helt tredje. Og så når man kommer forbi og alligevel kører alene i sin bil, så kan man lige så godt tage en med. Liftordningen starter lige så snart det rigtige metalskilt er færdigt, og Folkvang forestiller sig ikke, at det bliver noget problem at få folk til at deltage. Der er ofte, at vi stopper alligevel, når vi ser, at nogen kommer gående eller står ved bussen og spørger, hey, skal du ind af, vil du med? Nu formaliserer vi det bare lidt, og så det bliver lidt mere organiseret på den her måde. Flere turister overnatter i Aalborg end tidligere. Det viser de nyeste tal fra Danmark.